Jeg har en submission wrestling baggrund, grappling baggrund mest. Kendetegner mig som fighter, vil jeg sige, at jeg er bedst på kullet. Har okay boksning, nogenlunde brydning. Men det vigtigste nok, at jeg giver altid alt, når jeg går i bud. Jeg ved, at han er høj, 1,87. Han er ikke så gammel. Han har haft 10 kampe, så nogenlunde erfaring. Han er en rigtig god kickboxer. Han har en rigtig god højre hånd. Knap så god brydning, knap så god brydning. Jeg forventer, at jeg går ind og styrer kampen fra starten. Presser ham med mine slag. Giver åbning til at komme ind og clincher. Så tager jeg ham ned. Og når han så kommer ned på gulvet, så kommer han ikke væk igen. Så er det slut. Altså, jeg skal helt klart være påpasselig og give mig tid stående. Jeg har respekt for hans spark og for hans slag. Især hans højre hånd. Jeg bliver nødt til at holde mine parader op og give mig god tid. Men jeg har også jeg har god selvtillid stående. Jeg træner med folk, som er bedre end ham stående, så det skal nok gå fint. Det at kæmpe på hjemmebane, det gør det, at jeg er meget mere afslappet de her dage op til, fordi jeg ved alt, hvad der kommer til at ske. Jeg kender stedet. Jeg er meget rolig. Men også det, at der kommer venner og familie ud og kigger, gør det, at jeg nyder det lidt mere, fordi at det er en rigtig fed stemning, når vi er derinde. Og det gør selvfølgelig det, at jeg giver alt til alt derinde, men det er ligesom, jeg vil gerne give lidt mere end det hele. Erfaringen fra min forrige kamp er det, at uanset hvad der sker, så bliver jeg ikke rystet. Fordi at det var så beskidt en kamp, som det overhovedet kunne være. Han ledte efter en udvej, fordi han var træt. Og så begyndte han på faktisk alle knæ, som findes i bogen, man ikke kan gøre. Så uanset hvad der sker af uheldige ting i den her kamp, uanset hvad der sker af grimme ting fra hans side eller noget, så er det ikke noget, der kommer til at ryste mig. Og det, at det var en lang 3-runders hård kamp, som bølgede meget frem og tilbage. Og det gør det, at jeg er klar til sådan en kamp, uanset hvor lang tid den går. Publikum kan forvente, at der er fuld smæk for skillingen lige fra starten af. Det er ikke noget med at gå hen og se tingene an. Jeg kommer ikke til at skynde mig, ikke på den måde sagt, men jeg kommer virkelig til at give den gas. Og jeg har virkelig lyst til at sætte et tempo, som jeg ikke tidligere har kæmpet ved. Og vise alle facetterne af det her game, fordi jeg har folk, som aldrig har set det her før, som gerne vil se bredden af, hvad det betyder at være med vægtkæmper. Forskellen for mig fra tidligere i min karriere nu, det er for det første, at jeg har nogle ordnede forhold omkring min træning. Jeg har en fast klub, jeg træner i. Jeg har nogle flere trænere, som er meget dedikeret til at bruge tid til det her. Og så måske vigtigst af alt, at jeg har nogle sindssygt gode sparringspartnere. Jeg har mange af dem. Jeg har både nogle rigtig dygtige amatører, men vi er også en lille flok af profkæmper herom, som altid kommer til træning. Og det vil sige, at hvis jeg bare slækker den af et par uger, så kan jeg ikke komme tilbage og være konge eller noget. Så er der en af de andre, der lige har rykket sig, og så skal jeg op mig det endnu mere. Og den der meget, meget sunde konkurrence har gjort det, at jeg har udviklet mig helt vildt meget siden de sidste par år. I fremtiden forventer jeg stadig, at jeg vil kæmpe 4 kampe om året. Det er stadig mit mål. Indtil videre har jeg det fint med de kampe. Jeg har masser af tilbud i øjeblikket inden for Europa, og jeg vil stadig have noget erfaring på en 10-15 kampe, før jeg skal noget andet, i hvert fald 10 kampe. Men fremtiden vil jeg gerne over til USA kæmpe. Det er det, der har været mit mål helt fra starten af. Det er det sted. Stævnet den 2. april forventer jeg bliver et rigtigt, altså hvad man siger, det er stemning til stævnet, som jeg synes er det mest specielle. Sidste gang vi holdt, der var det første gang vi holdt det herude, det her Fight Again. Så nu er publikum vant til at komme til det her sted, og de er vant til at komme. Og det er
det er stadigvæk nede på det her niveau, hvor det her det er en niche-sport. Det er græsrodsbevægelser, det vil sige, de folk, som er der, de er virkelig involveret i det her på den ene eller anden måde. Og det gør det, at spændingen, den er bare anderledes. Altså, det er stemning derinde, luften er så tyk, at den er til at føle på nærmest. Og så forventer der en masse rigtig fede kampe, og forventer, at alle kæmper for Fight Club, de vinder.